Racisme kræver et aktivt modsvar i hverdagen. Der hvor du bor, der hvor du arbejder, eller der hvor du går i skole. Det er vores allesammens opgave at møde dumhed og snæversynethed med dialog. Og det er skræmmende, når der er politikere, som siger, det er flygtninge eller velfærd. Vi er ikke råd til begge dele. Vel har vi så. Say it loud, say it clear, refugees are welcome here. Vi tager afstand fra EU's håndtering af flygtningekrisen, som jo åbenlyst går ud på med magt at holde flygtningene ude. Vi er med til markering af FN's internationale dag imod racisme, fremmedhed og intolerance. Dagen blev i 2016 markeret med arrangementer verden over lørdag den 19. marts. Og i Odense havde netværket Racismefri By Odense for Mangfoldighed, sammen med blandt andet LO Fyn, en række politiske partier og kulturelle foreninger, inviteret til demonstration og møde på Rådhuset. Hvor der både var dans, musik og taler om nødvendigheden af at se de tendenser, der også er til racisme, fremmedhed og intolerance i vores lille demokratiske smørhul. At skabe syndebukke og spille befolkningsgrupper ud mod hinanden er klassisk del af herskepolitik. Regeringen vil have os til at tro, at der ikke er nok til os alle, at det er jo krisetider, og at det er den nødvendige politik at forringe vores velfærdssystem og fjerne sikkerhedsnettet under de dårligt stillede. Der er jo ikke råd. Line, nu er det så FN dag imod racisme, intolerance og fremmedhed, men altså giver det mening at snakke om sådan nogle ting i Danmark i 2016? Det synes jeg, det gør. Der bliver vedtaget diskriminerende love, især over for flygtninge og asylansøgere, men også over for etniske mindretal. Og egentlig også over for, hvis man tænker mangfoldigheden lidt bredere, også over for mennesker, der er syge, mennesker, der er arbejdsløse. Så jeg synes, det giver rigtig god mening. Og jeg synes også, at den måde, man taler om flygtninge og etniske minoriteter, giver god grund til det. Jeg spørger mig selv, hvorfor de fattige skal hjælpe de fattige. Folk er latterlige, vi har ikke det hattige. De rige giver natter, gør ind til den, der pusser deres kutcher, deres prater. Hvordan vil du forsvare dig? Folk dør sult, du dør overvægt. De vil gøre alt, hvor der smager pin, som du sover væk. Kampagner overalt, hungersnød, de rige synger forladet. Men tung og død, katastrofer efter katastrofer. Det kan være svært at måle, hvordan og hvor godt racisme, fremmedhed og intolerance trives i et samfund. Under en på en skole med 300 elever, er det en flygtningestrøm, der ødelægger den danske økonomi? Jamen det er da utroligt, at man kan få så mange til at tro, at det vil det være. Jeg tror, vi skal interessere os forfærdeligt meget for de ord, der bruges, også de ord, vi selv kommer til at bruge om flygtninge, for ord har også magt. I Danmark er der masser af fremmedfjendske og intolerante udgivelser på de sociale medier, hvor folk måske ikke synes, det er nødvendigt at tænke sig om, før man klikker et synspunkt ud i cyberspace. Men Danmark er også et land, hvor de tre største politiske partier har en konstant kappestrid om, hvem der kan talesætte og komme med politiske forslag, der får flygtninge og indvandrere til at fremstå som den absolut største udfordring for vores velfærdssamfund. Det var bosnierne for 20 år siden, der blev fordrevet fra eget hus og deporteret med de hvide armbind til de berygtede koncentrationslejre. Det var netop i Bosnien, at man hørte om begrebet etnisk udrensning og om folkemord i byen Srebrenica. Meho Selman kom til Danmark som flygtning fra den eks-jugoslaviske borgerkrig på Balkan i 90'erne, hvor blandt andet de bosniske muslimer blev stuet sammen i korsetlejre og udsat for rene massakre. Det gør ikke nogen skade, at man lærer lidt af historien. Altså, hvis vi nu kigger på den der konflikt i eks-jugoslavien i Bosnien, hvor jeg kommer fra, eller hvor jeg blev fordrevet fra, så kom det ikke sådan lige over en enkel net, det hele startede. Altså, det begyndte med en demonisering af de andre. Altså, da Milošević kom til magten i Serbien, så overtog han først medierne. Altså, og så
hørt af befolkningen, den almindelige befolkning, altså aften efter aften, at de andre, de er underlige, vi kan ikke leve med, med dem, fordi de er så underlige. Den der demonisering, den skal man faktisk være sådan set lidt opmærksom på, og det er egentlig det, som jeg kan ikke sammenligne de her forhold fra Balkan her med de her, hvad vi har hjemme i Danmark, men alligevel, altså nogle gange kan der være nogle ting, som sådan set kan lidt gøre mig nervøs. Og derfor er det noget lidt trist og underligt, og også trist, når vi i dag får indrettet vores samfund, som om vi beskytter os imod flygtninge, i stedet for at beskytte flygtninge. Ligesom man gjorde det for 20 år siden, da bosniske flygtninge kom. Siger M.H. Selman og gør opmærksom på, at det kun er 20 år siden, at de blodige og racistiske hændelser fandt sted på det europæiske kontinent, ikke mere end halvanden times flyrejse fra Danmarks grænser. Det kan godt være, at jeg selv, fordi jeg kommer fra Balkan og blev fordrevet og har oplevet sådan en grim skæbne, altså kan man så sige, er lidt mere altså opmærksom på det her, når man begynder at demonisere andre. Altså, og den der demonisering, som vi kan altså sådan set sige, også her hjemme i Danmark, altså desværre, det skal man være opmærksom på. Uanset har vi mennesker fra ca. 150 forskellige lande. Flytning, indvandrere, mennesker, de kommer fra andre lande og arbejder på virksomheder, i lærer studerende og forsker her i vores by. Og så kan man også vælge en anden og mere konstruktiv tilgang til de fremmedfjendske tendenser, der er i et samfund, hvor flygtninge og indvandrere fylder meget i den offentlige debat. Det giver mening i hvert fald at snakke om mangfoldighed her i Danmark. Det er vigtigt at snakke om mangfoldighed. Det er vigtigt at snakke om nye ressourcer her i landet. Og det er vigtigt at finde ud af det, hvordan kan vi bruge de nye ressourcer i Danmark til fællesskab. Ønsket skal være forgangsby for mangfoldighed. Siger Kefa Abu Ras, der holdt en tale på vegne af Odense Mangfoldighedsråd, der er nedsat af kommunen for blandt andet at fremme nytænkning af et samfund, der, hvad enten man vil det eller ej, består af borgere med flere kulturelle oprindelser end dansk. Vi skal jo arbejde og bevise dem mennesker, som de har sådan en holdning, at vi har jo nogle ressourcestærke mennesker, som er lige kommet til landet, og så skal vi finde ud af, hvordan kan vi inkludere dem i landet og bruge deres ressourcer her fremover, i stedet for at vi begynder at afvise og brokke os, at de har fået plads i vores land. Vi skal finde ud af det, hvordan kan vi bruge deres ressourcer. Så vil det selvfølgelig være positivt, hvis den offentlige og politiske debat tog afsæt i en konstruktiv tilgang til et mangfoldigt samfund. Jeg er meget imod de politikere, som netop siger flygtninge eller velfærd. Det skader jo integrationen. Ja, det er gift for integrationen. For herre og fru Jensen derhjemme, de sluger det råt og siger, ja, det er nok også flygtningenes skyld, at vi ikke har råd til velfærd, vi ikke har råd til vores børn og vores ældre. Nej, den hopper vi ikke på. De borgerlige, de snakker om hjælp i nærområderne, alt imens de skærer på ulandsbistanden. De indfører grænsekontrol og lukker landet ned, i stedet for at tage ansvar. Og de gør flygtningene fattige igennem integrationsydelse, i stedet for at fokusere på integration. Det her, det løser ikke nogen problemer. Tværtimod, så gør det problemerne meget større. Flygtninge lever i massiv nød og elendighed i islamistiske lejre rundt omkring. Og de holder altså ikke op med at flygte, bare fordi vi lukker grænserne. Men virkeligheden i Danmark 2016 er også som før nævnt, at landets tre største politiske partier har en konstant kappestrid om, hvem der kan italesætte flygtninge og indvandrere som den absolut største udfordring for vores velfærdssamfund. Der, hvor vi er nu i forhold til, og det er noget af det, som højrefløjen jo vinder frem på, det er, at de siger, at du skal vælge mellem at hjælpe en flygtning eller hjælpe en arbejdsløs. Og vi har ikke råd til begge dele, så vi kommer til at stå i, efter min mening, et falsk valg mellem at hjælpe flygtninge og sikre vores egen velfærd. Vi er nødt til at blande os i fordelingen af
værdierne og få en større del af samfundets værdier til at hjælpe flygtninge og til at sikre vores velfærd. Det var også det, som LO-formanden i talen i dag var inde på, og det bliver sagt flere og flere steder. Så det tror jeg er en af vejene for at komme ud af det dødvand, hvor det er højrefløjen, der vinder på menneskers frustration over en dårlig velfærd, og dermed også, at man ikke kan se sig ud af, hvordan man skal hjælpe alle de flygtninge.